Vi har forladt Rådhuspladsen, og så er vi taget hen til Experimentarum City på Papirøen, hvor vi skal lege og eksperimentere. Og nu skal vi lave et lille hyggeligt raketforsøg, som går lige i maven på de lidt mindre børn. Ja, Anton, du er jo Experimentarums raketekspert. Hvad er det for et lille raketeksperiment, vi skal lave nu? Vi skal lave et dejligt hyggeligt lille et, med hvor man skal bruge noget så simpelt som snor, ja. Et sugerør, yes. En ballon, ja. Sådan en har jeg i baglommen, ja. Og en lille smule tape. Cool. Og det er faktisk det hele. Ja. Så hvis jeg kan få dig til at holde ballonen og puste den op, det gør jeg. Så vil jeg i mellemtiden lige begynde at få snoren igennem det her sugerør. Oh. Så. Sådan. Okay. Ja. Hvad vil der ske, hvis du slipper den der ballon lige nu? Så vil den flyve den der vej. Skal vi lige lave en prøve? Skal vi teste? Skal vi lige teste, hvor flyver den? Prøv. Nu. Ja, okay. Okay. Den fløj i cirkler. Den fløj i cirkler. Og ramte dine fødder. Ja. Så hvis man laver en raket, der flyver som en ballon, så flyver den rigtig, rigtig rådent. Jamen, det er rigtigt. Det kan vi ikke bruge til noget. Og vi vil gerne lave en raket, som vi ved, hvor flyver hen. Ja. Så nu skal vi lige have min hjælper Julie til at hjælpe os med at strække snoren ud, så vi får en lang lige snor. Ja. Og når vi så har spændt den ud, så har vi jo ligesom lavet en bane, hvorpå ballonen kan flyve. Sådan. Så hvis vi tager et stykke snor, og så har sugerøret på snoren, så hvis du lige holder fast her, ja. Så kan sugerøret jo flyve, ja. Kun den vej, som snoren peger. Yes. Så hvis jeg sætter ballonen på sugerøret, så flyver den vej, som sugerøret peger. Så nu har vi spændt det ud, og du klarer det henne? Jeg er klar. Så puster jeg lige ballonen op. Sådan. Så er ballonen klar. Og vi har et stykke sugerør. Bingo. Ballon og tape. Så taper vi fast. Så taper vi ballonen fast i den ene ende. I den anden ende. Og så skal vi lige have spændt snoren helt ud. Ja. Sådan. Er I klar? Vi er klar. 3, 2, 1, go! Wow! Sådan fungerer en ballonraket. Ja, det her forsøg, det er jo simpelt og lige til, og man kan bruge en hel eftermiddag på det. Så gør det derhjemme i sommer Danmark.